Free Sound Recorder er et lille program, der gratis kan downloades og bruges på din PC. Programmet kan blandt andet bruges til at optage speaks eller lyd fra internettet. Jeg fortæller om begge dele i en anden video. Her vil jeg blot give et par råd i forbindelse med installeringen. Du kan downloade programmet via linket på min hjemmeside www.vj-dk. Når du har downloadet filen, og det har jeg allerede gjort her, startes installationen ved at dobbeltklikke på filen og trykke på kør. Efter velkomstskiltet her skal du bare trykke på Next og acceptere licensvilkårene og trykke Next igen. Her forsøger Free Sound Recorder at blive din hovedhjemmeside og din foretrukne søgemaskine. Bare klik det af, så checkboxene ikke er markeret. Og nu må du kun trykke på I accept, hvis du accepterer en Free Sound Recorder bare i din webbrowser. Hvis du vil undgå det, skal du i stedet for trykke på Decline her. Og jeg vil ikke have en ekstra menubjælke i min browser, så jeg trykker her. Nu kan du vælge den sti, altså det sted på din harddisk, hvor programmet skal installeres. Og jeg beholder blot det sted, Sound Recorder selv foreslår, og trykker på Next. Jeg vil gerne have en genvej på skrivebordet, så det er OK. Jeg vil også gerne have en ikon i startmenuen, men jeg vil ikke have den liggende i Windows Quick Launch Toolbar. Og nu trykker jeg på Next og trykker på Install. Og til sidst trykker jeg på Finish, og programmet er klar til brug.